Ikke særlig gamle, hva? Nej, det den her. Hehe. Nej, når I har set, så går I bare væk, så er der nogen. Me.
siger, hej Mia, det er bare os. Ja. Og vent, det Sif. Ja, det er Lasse, ja. Hun nok lige snakke med mig. Ja, det er fik så, Olga. Åh, ja. Optalte. Det var godt, Mia. Det var da fantastisk, at du så, ikke? Du kiggede bare og sagde, at det er... Ja, du kan godt sige, du er dygtig til det lille kid. Lige så stille er du til det lille kid. Og et pelsværk, der står. Altså, Lasse! Det er, de er altså fantastiske. De hopper og springer. Sif sætter sig ned for at virke meget, meget tilfredse. Ja, den sød Siffer. Ja, det kan vi godt sige til mig. Ja, det kan vi godt. Den er sød og stille. Godt. Vi er ikke bange for dig, vel? Nej. Ja, så passer hun jo på det lille uddyr der.